Hej med jer og velkommen. Vi skal i dag kigge på Office-pakken på vores iPad. Vi har mulighed for at gøre brug af Word og Excel og PowerPoint og OneNote. Den måde vi henter det på, det er at man hopper ind i App Store. Når man er herinde, så søger man heroppe i feltet. Man skriver for eksempel Word, og man får mulighed for at hive Word-appen ned. Man har ikke mulighed for at hive hele pakken ned samlet. Der skal man hente dem ned separat. Når man så har været inde i App Store her, så skal vi her i den her video have fokus på selve Word. Så hvis vi hopper ind her og åbner Word, så kan vi se heroppe, at jeg er logget ind med min unilogin@skole.roskilde.dk. Når man logger ind første gang, så har man en rimelig intuitiv tilgang til at logge ind. Man bliver spurgt om sin unilogin, og man bliver bedt om at have et valg mellem at logge på sin private OneDrive-konto eller sin arbejdskonto, og der er det der, hvor man skal vælge arbejdskontoen. Og når man så først er logget ind, så kan vi se også, at vi har fået tilknyttet vores OneDrive-konto. Og starten herude på forsiden, der har vi mulighed for at vælge en skabelon, vi kan arbejde ud fra. Vi har også den mulighed, når man logger på sin computer og starter Word. Og der skal det siges, at det ikke er nogen god idé, at vi vælger de her skabeloner på en arbejdscomputer, da vi er logget ind med vores roaming-profil. Den fylder vores roaming-profil op med 1,5-2 megabyte hver gang man åbner en af de her skabeloner. Og da vi har 20 megabyte, så er det jo ikke ret meget. Vi kan desværre ikke gøre noget ved det lige pt, da vores infrastruktur har problemer med at håndtere lige dette problem her. Vi kan se over venstre side, at vi har mulighed for at åbne de seneste dokumenter, vi har været inde i. Vi har mulighed for at gå direkte over i vores OneDrive og åbne. Vi kan også tilføje et sted. Vi har mulighed for også her at putte vores private OneDrive på, og vi har mulighed for at putte Dropbox-konto på. Hvis vi går ind i ny her og prøver at se, hvordan Word ser ud, når man åbner det, så kan vi se her, at det er et nøjsomt layout, vi har fået frem i forhold til den, vi kender på vores computer. Vi har selvfølgelig de mest gængse værktøjer tilgængelige her, når vi skal lave et dokument. Hvis vi hiver dokumentet fra computeren af, så kan den også tolke de ting, vi har lavet på computeren. Der kan være nogle ting, som vi ikke kan lave på iPad'en, som den godt kan tolke alligevel. Vi har mulighed for heroppe i øverste fane her at sætte noget tekst, hvordan det skal stå, hvad størrelse og hvad type. Og vi har mulighed for at lave bullets i forskellige former. Vi har mulighed for at rykke teksten ind og ud og lave linjeafstand. Vi har mulighed for at farve teksten. Vi har mulighed for, hvis vi går ind i indsæt, der har vi en masse muligheder her også. Vi kan indsætte et billede fra vores kamerarulle på iPad'en. Vi kan indsætte tabel, vi kan indsætte en ny side, og vi kan indsætte mange af de almindelige figurer her. Vi har mulighed for at sætte en tekstboks ind. Vi har mulighed for at lave nummerering på vores sider, og hvor de skal placeres. Det kan vi se hernede i bunden, hvis vi scroller lidt ned. Vi har mulighed for at hoppe over i layoutet her, hvor vi kan se her, vi kan sætte på magnerne, vi kan sætte på
sideretningen. Vi kan også sætte, hvad størrelse vi har gang i, om det er en A3 eller 4 eller A5. Vi kan køre det ud i spalter, og vi kan lave sideskift. Vi kan gennemse dokumentet. Det vil jeg ikke komme ind på så meget i den her video her. Og vi kan selvfølgelig lave noget, hvor vi kan se en lineal, så vi kan styre vores dokument på en bedre måde. Lige nu der kan man se, at dokumentet bare hedder dokument 2. Det vil sige, at dokumentet er ikke gemt lige nu. Så hvis vi hopper op på den her knap her og trykker på den, så kan vi godt nok se, at den gemmer den automatisk, men den gemmer den automatisk på iPad'en pt. Så vi arbejder ikke ude i skyen lige nu. Men hvis vi hopper ned på navnet her, så kan vi se, at vi faktisk får åbnet en boks, hvor vi har mulighed for at gemme vores dokument ud i skyen, som er repræsenteret her. Vi kan kalde det test skole, og så går vi op og trykker arkiver herom. Og vi kan så nu kigge her, at vi har fået gemt det. Vi kan kortvarigt lige hoppe ud af Word og hoppe ind i vores OneDrive og se, at vi nu har testskole liggende her, som vi gemte det. Så vi godt kan se, at det er kommet ud i skyen. Vi kan gå ind i Word igen. Og der skal det siges, at vi har en lille ekstra feature hernede. En mulighed for at indtale det, vi snakker, og derved at Word så skriver det ind. Det skal vi prøve, men vi kan også lige hoppe ud her, og så kan man se, at hvis vi går ind i indstillinger, og ind i generelt, og ind i softwareopdatering, så kan vi se her, at vores version kræver, at nu kan vi se, at jeg skal have hentet 8,3. Det er en 8,2, der ligger på den her iPad. Ellers så kan man ikke gøre brug af den her funktion, vi ser på her i Word. Og den kan jeg jo vise her. Hvis jeg trykker hernede på knappen. Hej med jer. Det er godt, at I lytter med på denne video, og at vi får noget lavet her. Det er super godt, at vi har et værktøj, hvor vi kan gå ud og rette det bagefter. Tak for det. Og ja. Trykker på OK her, og vi kan nu se, at vi har fået skrevet teksten her. En del hurtigere end hvis vi havde skrevet teksten. Der er selvfølgelig lidt fejlhister her, men det er der til at rette. Så det var sådan set gennemgangen af Word. Og vi kan tage en anden video, hvor vi kigger på for eksempel Excel og PowerPoint. Det var Word for nu. Tak.